Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Grænsens helt store bland selv slik kun 3 kr. 92 øre per 100 gram. Lind Redsholm, vi har fået en rigtig, rigtig god start på Superligaen. Hvordan er stemningen i truppen for øjeblikket? Ja, den er selvfølgelig god, men vi er også meget målrettet på, at vi er glade for de pointe, vi har fået, og vi er glade for mange af dele af præstationerne, men vi er også så selvbevidste, at der er rigtig mange ting endnu i vores spil, vi arbejder med, og det giver god mening, og det har det været uanset en god eller mindre god start. Nu har vi fået en god start, og det skal vi bygge på, og det skal vi jo gøre i løbet af den her uge, og så på søndag igen. Ja, som du selv, på søndag er der kamp, en svær udkamp i Randers. Hvilket opgør finder du, at det bliver? Ja, altså Randers er jo et hold med mange ansigter. De kan både styre og dominere med bolden, de kan også stille sig ned og krige og forsvare, stærk i duelspil, stærk på omstillinger og god på standarderne, men har også lagt nogle lag på i spillet med bolden, så det bliver en svær udfordring. Randers er et mandskab, der har bevist sig selv i Superligaen gennem mange år, er veltrænet og har en god organisation og mange gode spillere. Men vi skal ud og slå dem og duellere med dem ved at spille modent og afklaret og spille med en enorm grad af kontrol, både offensivt og defensivt, og i særdeleshed skal vi være skarpe i spillet med bolden. Samtidig så er det jo et mandskab, Randers, som på hjemmebane er stærkere, og vi ved, at vi på udebane stadigvæk har noget stabilitet, vi skal have fundet frem. Vi var lige ved næsten i Lyngby, hvor vi langt hen ad vejen var ved at lykkes med at få de 3 point, og det skal vi til Randers og lykkes med på søndag og lave en helstøbt holdpræstation med en god gameplan og ikke mindst gode individuelle aktioner. Det virker til, at der er rigtig mange sønderjyske spillere, der banker på til startopstillingen for tiden. Er det svært for dig som træner og resten af teamet selvfølgelig at sætte holdet? Ja, det er svært at sætte hold, og derfor har vi god intensitet og god kvalitet i de daglige træninger, der bliver gået til stål her. Og det er jo et udtryk for, at der er rigtig mange spillere ikke kan vide sig sikre på deres plads, og det er kun med til at højne kvaliteten og kulturen her i sønderjyske, og det betyder rigtig meget. Og det er jeg som træner, selvom det kan være svært, så er det en privilegeret situation, vi står i.